Havregrød kan være kedeligt i længden. Her er en havregrød, der er sund, men bestemt ikke mangler noget i smagen. Til opskriften skal du bruge havregryn, æggehvide, kakao, fuldfed kokosmælk, sweet leaf stevia dråber med vanilje og vand. Hæld havregrynene i en skål og tilsæt nu vand og sweet leaf dråberne. Stil skålen i mikroovnen ved 600 watt i 2 minutter. Tilsæt nu æggehviden og rør godt rundt i grøden. Giv det en tur mere i mikroovnen i 1 minut ved 600 watt. Tilsæt kakao og rør godt rundt i grøden. Giv det igen 1 minut i mikroovnen ved 600 watt. Rør godt rundt i grøden og lad det herefter køle af i køleskabet. Tilføj kokosmælken inden servering. Velbekomme.